Hello everybody, today we are spilling Rift, so husk and like and subscribe before I kill you in real life. So yes, today we are doing shit that you do in Rift. Og det er, jeg tror det er episode 5, er det ikke? Jo. Og mine er hjemme hos mine far. Så det er sådan rigtig hyggeligt, og der er fucking varmt herhjemme hos mig. Sådan seriøst, sådan, jeg tror det er 15 grader eller et eller andet. Og jeg koger. For mig så er det 20. Hold da kæft, man. Det er poolvejr, synes jeg. Jeg sidder bare i fucking shorts nu. Jeg skulle lige til at sige bare pik, men det må man ikke sige på YouTube. Jeg har lige gjort det, så. Who's gonna stop me? Og jeg har lige drikket en energidrik, så det er derfor jeg har så meget energi. I alle de andre videoer, der har vi ikke haft så meget energi. Det var fordi det var sådan lort om natten. Ja. Og så der, når vi lavede episode 4, der var der sådan, havde jeg sådan lige stået op. Lag. Det var bare hver gang du joiner, så lækker. Og i episode 4, der kom jeg til at slå ved et uheld. kom jeg til at slå en af vores dyr ihjel. Det var ikke meningen, sådan at. Overhovedet ikke meningen. Men vi tror vi har mistet en af vores spillere herinde. Vi tror vi har mistet en, der hedder Markus. Ja. Det er så hans hus, der her. Hvis vi har mistet ham, så må du godt få hans hus. Men vores plan er i de her 3-4 episoder vi laver i dag, der er vi nok, vores plan er nok at få nogle flere dyr, fordi at vi mangler. Ja. Hvad vi har tænkt os at bruge dem og lave med dem, ja. Måske laver vi sådan nogle saucy ting med dem. Som at lege sådan lidt P. Diddy lege med dem. Og det kan altså, jeg ved ikke om min kæreste hun ser med, men altså hun har så subscribet til min YouTube kanal. Prøv at se hvor hun gør det. Jeg håber hun ser mine videoer, og det kunne faktisk være sådan lidt chillere nok. Hallo. Nu siger jeg bare kæreste. Hallo kæreste, hvis du ser den her video, så skriv lige en sms på sms til mig. Så ved jeg lige du ser med. Sejler vi lige. Det ved jeg ikke, synes den her båd, den er så fucking tyk. Jeg er overrasket at den ikke har. Hvad hedder det nu? Jeg tænker på hvor langt vi faktisk er kørt, fordi den er fucking. Kørt! Her, Sejler. mælk. Fordi den er fucking. Psych! Ej, bare sjov. Her, mælk. Psych! Bare sjov her. Psych! Psych! Det er min. Tag den så. Så kom. Ej, her. Det er min mælk. Bare lige så du ved det er min mælk. Nej! Det er dejligt at have mælk. Nej, hvad så får du mælk? Leo! Jeg er lige gammel med at samle alle de her fucking ting op. Shit. Jeg dør. Au, det tykke dyr. Jeg kan ikke svømme mere. Det er tykke dyr. Og der var nogen, jeg har snakket med nogen på Discord for ikke så lang tid siden. Hashtag Mr. Willum, hashtag Thijs. Ja, dem snakkede jeg med, og de var bare sådan. Hvordan fuck er du så langt? Jamen, jeg har bare spillet det her spil straight up 3 år, non-stop, hele dagen. Ja, så jeg var Sigma. Så, der er cirka 10 minutter tilbage i videoen. Nu må jeg se, om det passer. Fordi jeg satte sådan en timer. Fordi en YouTube-video, når man er så ny som jeg er, så det kan kun være 15 minutter. Altså jeg har ikke 2 skærme her. Derhjemme hos min mor, der har jeg 3 skærme. Ja, der har jeg 1. Så jeg har sådan et ur-appen på min telefon. Ja, så fisk med dig, din!
fisk. Og hvis jeg får 20 subscriber, så giveawayer jeg for måske 800 Robux eller 1000 eller noget. Du har jo snart et mål. Du har jo snart 10, og så skal du fiske. Jamen altså, min gamle hun har fucking meget. Men mælketid. Tænk på, at Rally, han har jo... Jamen han har givet mig en shoutout, der bare ingen gider at se shoutoutet. Lige nu der prøver jeg bare at spørge alle folk. Jeg har også lavet en TikTok-video. Jeg laver lige en lille TikTok. Jeg laver lige en lille TikTok. Hej alle gutter og guninder, kom nu lidt og subscribe lige til Mr. LP, husk snabelaget, ellers kommer jeg ikke frem. Mr. LP, ja, vi laver raft videoer, vi sidder og laver YouTube lige nu. Vi har 10 subscribers, men lige snart vi får 20, så giveaway jeg Robux, penge på MobilePay og alt muligt. Ja, subscribe lige, ikke? Sådan der. Nej, jeg er væk fra raften. Nå, ja, det er sødt for dig. Jeg skal sgu da ikke bære dig dit. Nej, jeg er væk fra raften, idiot. Hvad? Hvor? Hvordan kan TikTok sige, at jeg ikke må lave en video, hvor jeg siger... Okay, nu, jeg laver en ny en så. Okay. Okay. Hej alle gutter og guninder. Man må bare ikke sige så... Ja, det må man ikke sige. Men... Sub lige til... Mr. LP 23. Vi har 10 subscribers. Vi laver rap videoer. Jeg giveawayer penge på MobilePay. Giveawayer Robux. Jeg giveawayer V-Bucks skins, hvis jeg får 20 nogle subscribers. Så husk lige at subscribe, så kan vi vinder et eller andet. Så ja. Husk det. Hvis TikTok siger nej, så... Har du også en TikTok? Jeg har lige dræbt en dumhed. Har du dræbt hegn? Fucking TikTok! Jeg har lavet en video, hvor der står subscribe til Mr. LP 23. Men sådan at I sidder og siger det i en video. Jeg føler bare, at alle mine videoer vil tage ned TikTok nu til dags. Ja, det bliver... TikTok, jeg voldtager dig. Hvorfor er det er Women's Day, det er pigernes dag i dag, vidste du det? Det vidste jeg nemlig ikke. Nej, men altså, ja. Står på TikTok, Women's Day. Jeg kan ikke lave TikTok-videoer, det er bare hygge. Mælk. Må jeg få noget? Der er mælk. Der er ikke mere mælk. Du skal ikke begynde. Der er ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Ikke mere mælk. Der. En ø. En ø. Den ekstra. En ø. En ø. Ja, wow. Jeg lever på lige stå. Ja, stå lige. Jeg hopper over dig, hvad vil du gøre? Jeg hopper over dig, hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre? Hvad vil du gøre mig? Det er tvang!
Du må ikke stikke den op i mig. Så hvis der er nogen, der har raft og godt givet være med i de her videoer, så skriv lige. Jeg ved godt, de her videoer ikke får mange visninger, men altså who cares. Det er bare sådan en hyggevideo, hvis man keder sig, man kan se. Altså i går aftes klokken 1 i nat, så sad jeg og så alle mine videoer igennem, indtil jeg faldt i søvn. Det er nogle fucking gode videoer, hvis man skal falde i søvn til. Jeg laver et billede på Snapchat, eller et sådan... Jeg reklamerer bare alt, hvad jeg kan lige nu. Jeg overvejer bare at gå ind på Facebook, og så bare sidde og sige subscribe. Hvor mange hejhoveder har du? Subscribe. Jeg har 2 i min gist. Kan man godt spise de der hejhoveder? Nej. Pis. Men man kan sgu da ikke... Er du okay? Nej, ikke. Har vist, men jeg skal lige op og tjekke, det er noget vigtigt. Markus, han bliver ikke glad. Jeg ved ikke engang, hvem Markus han er. Ham der har... Jeg ved det sgu da godt. Altså, 1-3 tilbage, men altså, det er jo lidt lige meget, fordi han er jo aldrig blevet sådan. Det er jo ikke bare minus 3, bare for at gøre mit jæder. Det var hvad? Mine hans 3, altså ødelægge hans 3. Jo, skal jeg tænke skole ham. Ja, jeg ødelægger det nu. Måske er sgu ikke noget. No. Sådan der. Der er lidt mango. Mango. Der er 2 minutter af den her video. Der har vi ikke lavet så meget, men i næste video, så ja, det ved jeg faktisk ikke. Det kan være, vi kommer længere. Så tænker jeg, at vi prøver at finde en ø, og så lige snart vi har fundet en stor ø, så begynder vi at optage. Ja. Så tak for at se med, husk at subscribe, og det er virkelig hyggeligt at lave de her videoer, så vil jeg skal lige have I liker eller subscriber, og vise at I godt givet se mere af det her. Fortsæt en god lørdag, hvis I ser den her på lørdag. Ja, det var det. Vi ses i den næste video.